Dortmund slog Bayern ud af pokalturneringen forleden. Nu skal de så forsøge at holde Hoffenheim bag sig i ligaen, og det skal de gøre ved at besejre Køln, hvis de altså kan det. Ja, det tror jeg, de kan. Hjemmebane, de er forrygende på hjemmebane. Det kan godt være, der er lidt pokaltræthed, men de kommer væltende hen over Køln. Dortmund Asian minus halvanden. Det tror jeg ikke på. Tre ud af de sidste fire indbyrdes uafgjort, det er de sidste to i Dortmund. Asian plus to på Køln. Lidt uenighed, om det bliver en klar Dortmund-sejr eller om Køln får noget mere.